Denne mand døde for 4.000 år siden, men danske forskere kender nu hans gener. Det er Eske Willerslev fra Københavns Universitet, der med sit forskningshold står bag den epokegørende opdagelse. Generne fandt de i en hårtot gravet ud på Diskoøen i Grønland for år tilbage. Manden boede altså her. Ganske sensationelt har forskere kunne kortlægge hele mandens genom. Det vi har gjort er, at vi har sådan set kortlagt, kan man sige, arvemassen for et uddødt menneske. Ud fra det, så kan vi faktisk sige noget om, hvordan han så ud og hvor han kom fra. At han havde, hans fortænder var skovleformede, og hans ørevoks var tør, og han havde et brun hudfarve og brune øjne, og at han var plump bygget, altså lille og tæt, kan man sige, ikke? Og alt det kan vi få ud, bare ved at kigge på hans arveanlæg. Selvom det eneste, vi egentlig har fysisk fra ham, det er en tot hår. Desuden har forskerne fundet ud af, hvor den oprindelige indvandring til det nordvestlige Grønland kom fra, nemlig fra det nordøstlige Sibirien. Nu er det altså første gang, at vi har formået at gøre det for et uddødt menneske, og i det her tilfælde er det et menneske, som levede på Grønland for 4.000 år siden. Denne opdagelse kan få stor betydning for vores indsigt i fortidens mennesker. Det viser, at det kan lade sig gøre. Man kan faktisk gå tilbage i tiden og kortlægge en persons arvemasse langt tilbage i tiden, og det åbner selvfølgelig mulighed for, at det kan du gøre med alle mulige andre mennesker, end dem, der er, end det her, der er fundet på Grønland. Det kunne være mumier fra Sydamerika, det kunne være de egyptiske mumier, det kunne være hårprøver, som ligger på forskellige museer, eller for den sags skyld knogleprøver. Så det åbner en hel mulighed for at kigge på, hvordan så folk ud tilbage i tiden, og hvordan har de egentlig bevæget sig rundt fra sted til sted.